Den gør det altså igen, og den står på video. Nu filmer den. Ja. Så slukker skærmen ikke. Men det skal den jo ikke. Nu filmer den mit ansigt. Ja, og det skal den ikke, eller hvad? Til Holmens Øje efter en god lang cykeltur i K-grupper. Jeg hedder Signe. Og jeg hedder Julie. Og vi vil tage med de næste par dage. Ja! Der er der pøvertids. Det der sker nu, det er, at vi er ved at lave lejr. Og det er mega hyggeligt. Ja, mega hyggeligt. Det er så hyggeligt, ikke? Ja, det er mega hyggeligt. Wow! Var det bare det? Ja, det er det, jeg ikke havde. Så normalt, når vi er sådan rundt og tager billeder og sådan noget, på skolen, så beder vi altid lige om at smile. Sådan her, ikke? Så smiler du altid. Yay! Wow! Stået op efter en kold og lang nat, og nu skal vi til at spise noget morgenmad, og derefter skal vi lave noget teambuilding i vores K-grupper, så det bliver mega sjovt. Yep. Hvor glad er du så for nu? Jeg er mega glad. Du skal ikke afbryde mig. Nej! Så status til er du, at desværre så er Julie blevet rigtig syg og taget hjem, så derfor har vi fået Magnus med. Og vi har selv været ude i K-grupperne og lave aktiviteter mod de andre K-grupper. Og nu skal vi så til at lave tømmerfløde. Og vi har fået muffins. Og de er Max Frøderen. Ja, det er mega lækkert. Okay, super, yes. Er det ikke nemmest at lægge sådan her oven? Hvordan går det? Det går super godt. Jeg har ret tår i øjnene. Som du kan se, så er vi i gang med vores tømmerfløde lige pt. Og vi skal virkelig til at diskutere, hvordan det er, for vi er virkelig uenige lige pt. Men jeg tror, vi finder på en løsning. Næsten har lavet et lærerhold. Det tror jeg er teknikken. Det går okay godt, tror jeg. I aften får vi chili con carne. Nej. Det gør vi ikke. Hej. I aften får vi chili con carne. Og vi får Coca-Cola. Ja. Det er, at vi skal ned til lejrebålet, hvor vi skal fremvise eventyrskuespil, som vi øvede på i dag og i går. Og efter det, så er der noget kaffe og kakao, nogle snobrød og nogle skumfiduser, og så er der bare hygge om et andet bål. Så det skal nok blive fedt. Mega fedt. Så
alene, fordi Signe hun er sådan lidt småsyg, og hendes stemme den er ikke helt fungerer 100%. Så derfor tager jeg over for i dag, kort tid. Nu skal vi sådan til bare have fælles gymnastik, så det bliver sjovt. Så nu har vi haft fælles gymnastik, og nu skal vi til at pakke lejren og det sammen. Så det bliver fedt. Hej. Vi er på vej hjem. Nu gider vi ikke være spejdere længere. Nu er det nok. Nu er det slut. Tak for i år. Ha' det godt.